laver lige et lille show til dig. Til din YouTube. Ja, det er Jørgen. Jeg var der ringe, du har ret. Nej, tak. Jo, mand, hvad er du ikke lige? Du spiser shit. Skal du få solbriller på, mand? Det står indenfor for helvede. Jeg har ikke set noget, bro. Nej, du er totalt blind, mand. Jeg er blind, mand. Du har skaffet dig en færge. Og det er ordentligt sygt, det der, mand. Hvad er det? Er det bare kravlet ind i køleskabet? Du får totalt meget læder på, mand. Det er cruise skill. Jeg vidste ikke engang, det var tændt. Så kommer jeg til at kigge hen. Og så sidder du der. Ej, hvor er det shit, det der jo. Det er for sygt. Bare hvor det er cruise totalt skill, og så er der bare noget stand i køleskabet. Jeg ved det godt, men når så det der er så skarpt, man så kan man ikke gøre. Jeg er lige præcis sulten. Altid sulten.